Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der er det min fødselsdag. Jeg bliver simpelthen 13 år, så nu er jeg teenager. Så ja, det er rigtig fedt. Jeg skal vise i den her video, hvad jeg har fået. Det er derfor, jeg lige filmer ned i jorden, for jeg lige har vist det endnu. Det ligger lidt rundt i mit hus, så jeg går lidt rundt. Men ja, nu lader videoen like og subscribe, det lige for det er min fødselsdag. Og hvis I skriver tillykke nede i kommentarerne, så får I et hjerte. I hvert fald, så starter vi med det. Det kan være, jeg glemmer nogen, men det er fint. Jeg har selvfølgelig fået penge, det er klart. Jeg siger ikke, hvor mange penge jeg har fået, men jeg har fået penge. Det kan jeg ikke, det viser jeg ikke lige. Men jeg har fået den første ting her. Nu tager jeg det her. Tada! Jeg har fået sådan en fed blå musemot. Den har nemlig fået. Den er god. Den er ikke af plastik, så den går ikke så i stykker. Den er bare, om det er god. Så ja, den får... så går vi lige ud her. Bare lige out. Nå ja. Så har jeg fået dem her. Bare lige en næse har jeg fået. Godt, den lige stod der. Den bliver nok ikke glemt. Jeg filmer bare lige ned i hånden, så jeg lige viser mit hus. Men ja. Jeg har i hvert fald fået... sådan en her julekalender, Toms julekalender, så har jeg fået Toffee julekalender, så har jeg fået en nissehue, som er for lille, så den tror jeg bytter eller sådan noget, og så har jeg fået den her, verdens 100 bedste fodboldspiller i 2021. Skal vi lige se, hvem der vinder? Jeg ved det godt. Er I klar? Den kommer her, 3, 2, 1, nu! Messi, som også vandt Ballon d'Or. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes om. Var det fortjent, eller han skulle vende, eller skulle det være, Lukaku nummer 2 i den her bog, for man nok kan se her. What? Eller om det skulle være Levan, som det er her. Nok en af de to, men skulle nok kommentar på, om det var fortjent med sig vand, eller om Levan skulle vende, eller en helt tredje. Som det bor inde. Yes. Men så får den bog, så har jeg fået den her. Sebastian store quiz om dyr 2. Jeg har etteren. 100 forskellige kategorier og 1000 spørgsmål. Jeg har et men nu har jeg lige fået 2'eren, så den skal jeg selvfølgelig lige til. Og så skal jeg også i Jumping Fun, en trampolinpark i Odense på lørdag. Sådan en gave, jeg har fået. Og så tror jeg ikke, der er én ting. Jeg tror ikke, der er mere. Hvor jeg tænkte mig om. Nej, det er der ikke. Er I klar til at se tingene? Den kommer nu. Boom! Let's go! Here we go. Gamerstolen er her. Så hej der lige for den gamerstolen. Den er mega fed. Den er fed at sidde på. Som I nok kan se. Så er den rimelig god. God armlæn, man kan tage op. Og ned. Man kan også ændre på sædehøjden, men man kan ikke ændre på ryggen, desværre. Det er også okay. Den har en nakkepude. Rimelig fedt. Så den er lækker. Det må jeg sige. Og så vil jeg også sige, tak fordi I så meget for den her video. Vi ses i den næste. Hej!